Glædelig påske. Og der er virkelig grund til at fejre. Selvom det har været en uge med masser af drama, når man tænker lidt over og reflekterer lidt over, hvad der er sket i den uge i Jesu liv. Det var en dramatisk uge, og det bliver afsluttet på en dramatisk vis ved hans opstandelse. Jeg har givet mig selv en overskrift i dag, som hedder Jesu død og opstandelse er Guds plan A. Jeg ved ikke, hvad du tænker, når du tænker på død og opstandelse og evangeliet. Om det er sådan lidt derhen af, at når okay, Gud han skabte Adam og Eva, og så gik det galt. Der var en syndefald, og så var Gud nødt til at rette op. Han finder en plan for os ud af det dilemma igen, ud af syndefaldet og give os det evige liv. Så lidt fra det perspektiv, at Jesus har været Guds plan B. Fordi det kørte jo ikke helt rigtigt med Adam og Eva, som Gud har tænkt sig det. Men jeg læste noget skriftsteder et år siden, som gav mig rigtig meget stof til eftertanke, og måske har korrigeret mit spor lidt. Og det har jeg lyst til at dele med jer i dag, at Jesu død og opstandelse er Guds plan A. Det har det været lige fra starten af. Paulus siger jo i Romerbrevet, at han ikke skammer sig over evangeliet. Og når vi snakker om evangeliet, så snakker vi jo ikke kun om Jesu død og opstandelse, så snakker vi om hele Guds ord, Bibelen, Guds plan, hvordan Gud ser os som mennesker, hvordan Gud har skabt jorden, og alt hvad det indebærer fra A til Z, hele bogen af evangeliet og budskabet. Og selvfølgelig spiller Jesu død og opstandelse en væsentlig rolle. Men lad os kigge lidt på det, hvordan Paulus han nævner nogle ting om de her ting. Lad mig starte med at se på nogle enkelte bibelvers, som lige får dig forhåbentlig på det samme spor. Han siger sådan her. Første Peters brev. Jeg sagde Paulus, men jeg starter med Peter. Gud bestemte længe før verden blev skabt, at Jesus skulle være dette offerlam, og hans plan er nu ved tidernes ende blevet fuldført for jer, som gennem ham er kommet til tro på den almægtige Gud, der oprejste ham fra de døde og ophøjede ham i den himmelske herlighed. Derfor kan vi have fuld tillid til, at Gud giver jer del i det evige liv. Det er jo en kort sammenfatning af det, hvad der skete på korset, at Jesus han døde, han var et offerlam for os, det har vi lige snakket om, han blev rejst fra de døde, og derfor kan vi nu få det evige liv og få del i det evige liv. Men det, du skal lægge mærke til, det er, hvad Peter siger her. Gud har tænkt den her tanke længe før han nåede at skabte os. Det er jo lidt tankevækkende, ikke? At Gud tænker på et offerlam længe før han overhovedet skaber jordkloden, skaber dyrene, skaber stjernerne, skaber os mennesker, længe før han tænkte sig, at Jesus skulle være den person. Og ikke kun Peter. Lad os lige kigge, hvad Paulus siger her. Allerede i tidernes morgen, og det er jo længe før, allerede i tidernes morgen besluttede Gud på grund af sin kærlighed og efter sin egen fuldkomne plan, at han gennem Jesus Kristus vil gøre os til sine børn. Endnu før han grundlagte universet, der har du den ene til, før han overhovedet grundlagde den her jordklod og stjernerne, udvalgte han os til at få lov til at stå som renset og skyldvige foran ham i kraft af, hvad Kristus vil gøre for os. Hvis jeg læser det her rigtigt, ikke? Så siger Paulus, at Gud havde tænkt, at Jesus en dag skal komme, og gennem Jesus vil han invitere os ind i et fællesskab, inden syndefaldet overhovedet var sket. Det var Guds tanker for os. Og ikke nok med det. Lad os lige læse en mere. Vi taler med Guds visdom om den frelsesplan, der hele tiden har været som et mysterium, og som han udtænkte, før verden blev skabt. Med den hensigt at give et vidunderligt liv til alle, der hører ham til. Igen, det tredje vers nu, der siger, at Gud havde noget i tanker med korsfæstelsen, med opstandelsen, inden han nåede oplevede, at vi faldt, og syndefaldet kom, og vi blev skabt. Inden da
havde Gud allerede en plan, at han ville gøre noget ved os gennem Jesus. Og den sidste her. Vi kan se den usynlige Gud ved at se hans søn, som er her over alt det skabte. Alt i himlen og på jorden bliver til og eksisterer ved hans medvirken og for hans skyld. Både det synlige og det usynlige, inklusive alt, som har magt og autoritet i den åndelige verden. Det er meget interessante vers og meget interessante påstand. Og fordi det står i Bibelen, så er det jo sandt. Men hvad siger Bibelen egentlig om det her? Eller hvad mener Paulus? Hvad mener Peter, at han siger, Gud, han, inden han overhovedet skabte det hele, der havde han en plan, at Jesus og hans død og hans opstandelse skal være den helt centrale begivenhed i hele verdenshistorien. Og Gud skriver historien. Og jeg vil sige, at korsfæstelsen og opstandelsen er det centrale punkt i hele skabelsen. Fordi der starter noget helt nyt, som Gud havde tænkt sig, inden han overhovedet skabte os. Så vi skal prøve at sætte os ind i Guds tanker. Det må vi godt, vi er hans børn, ikke? Vi må godt bruge vores forestillingsevner og tænke lidt. Hvad skete der egentlig? Hvad foregik der i Guds hoved? Det kan vi selvfølgelig ikke finde ud af, men vi kan måske drage nogle konklusioner. Hvad foregik der i Gud, inden han overhovedet skabte noget som helst? Fader, søn og Helligånd var sammen, og de tænkte, en dag, der vil jeg have nogle mennesker, som bliver mit folk, min familie, gennem Jesus, og du skal dø på et kors, og du skal opstå for de døde. Det tænkte Gud, inden han overhovedet skabte os. Det er ret vildt, ikke? Fordi vi er sådan lidt vant til, at okay, Gud skabte os, og han havde store planer med os, men det gik jo galt, og så må vi finde plan B, ikke? Jesus, har du ikke lyst til at tage dig ned og blive offerlammet, og kan du ikke, har du ikke lyst til at tage dig ned og frelse dem? Det er ofte det, vi tænker. Men det er slet ikke det, hvad Bibelen siger her. At det var i Guds hjerte, at han sagde, at der kommer en dag, hvor Jesus han bliver menneske dernede. Og han kommer til at dø, og selvfølgelig bliver det hårdt. Men han kommer opstå for de døde, og han gør noget ved menneskeheden, som skaber noget helt vildt nyt. Så jeg tror ikke, at Jesus har været Guds plan B. Når jeg læser det her, så har Jesus altid været Guds plan A. Og korset er i centrum for hele skabelsen. Korset er i centrum. Det er ikke paradis eller Edens have, der er i centrum. Jeg har læst lige Svend Brinkmann her i eller nogle af hans citater på de sociale medier, at han sagde, at nu er det jo lovligt, nu er det påske også at reflektere lidt over livet. Og så sagde han, jeg tror ikke på noget overnaturligt. Jeg tror ikke på, at Gud skabte jorden. Men jeg tror på tilgivelse, og jeg tror på kærligheden. Det var altid en start, ikke? Så han er ikke langt væk fra Guds rige, men det er det, han tror i øjeblikket. Men hvis der ikke er noget død, eller hvis der ikke er noget opstandelse, så bliver det godt nok meget mørkt, vil jeg sige. Hvis der ikke er noget evangeliet, som siger, der er noget, som går længere end døden, så bliver det virkelig, virkelig trist. Korset har været i centrum, og det er ikke selve skabelsen i Eden. Det er faktisk starten på noget, så at det andet kan ske. Måske kan du sammenligne det med, du køber en byggegrund. Du køber en byggegrund, og selve byggegrund er ikke selve målet med, at du investerer nogle penge. Du køber en byggegrund, fordi du vil gerne bygge et hus på det. Er det ikke sådan, det er? Meningen er, at du har et sted, hvor du kan bygge det hus på. Så hvis du tænker på skabelsen, den naturlige skabelse, den første skabelsen, at Gud har skabt himmel og jord og os mennesker, så er det et byggegrund. Det er ligesom et sted, hvor Gud siger, her vil jeg bygge noget. Men selve huset, det bliver først bygget med Jesus. Gennem hans død og opstandelse. Det var Guds plan, inden han overhovedet skabte jorden. Og jeg tror, det er vigtigt, at vi tænker de tanker, fordi det sætter rigtig mange ting i perspektiv i Bibelen, når du læser det Nye Testamente og det Gamle Testamente. Der er sådan et princip i Gud, at han arbejder med død og opstandelse. Det ligger i Guds væsen, det ligger i hans natur, at sådan giver han udtryk for, hvordan han er. Han tager døden og bringer opstandelsesliv. Døden er Guds fjende, døden er vores fjende. Men han bruger det til noget. Han afslutter noget og sætter noget nyt i gang.
Lad mig give dig et par eksempler fra det gamle testamente og fra det nye testamente. For eksempel, det er Martin Luther, der siger det, at hver eneste forår er en lille vejviser, eller viser os vejen, at... det er ikke så skarpt, som jeg troede, men I ved, hvad det er, ikke? Det er nogle flotte, flotte blomster, der kommer frem, eller noget det er rigtig forår, det her. Og du kan se det nu, det kommer faktisk nogle steder her i Danmark. Jeg har været i Tyskland sidste weekend, og der er de lidt længere hen. Det begynder at blive de små lysegrønne blade kommer frem. Og Martin Luther siger, at hver eneste blade og hver eneste, der bobler frem og springer frem, det har skrevet opstandelsen over sig selv. Det er jo rigtigt nok. Der er en vinter, det er koldt, det er dødt, og lige pludselig kommer livet frem, ikke? Gud har skrevet det i hele skabelsen. Der er noget, der dør, og så kommer der noget nyt ud. Se her. Det er min første billede, jeg laver med IA. Jeg har spurgt efter, prøv lige at lave et billede af en larve, der bliver til en sommerfugl. Det er flot, ikke? Det tog mig 2 minutter. Men det er jo ikke rigtig døde opstandelse, men det er en transformation. Noget gamle larven, det dør, og mens det dør og forgår, kommer der en sommerfugl frem. Det er jo bare, hvor Gud siger, prøv lige at se, hvad jeg kan. Prøv lige at se, hvordan jeg er. Prøv at se, hvordan livet er skabt. Der er noget, der dør, og ud af døden kommer noget nyt frem. Det er mit princip. Det er sådan, jeg arbejder. Hele skabelsen viser det igen og igen, at død og opstandelse er i Gud. Det er sådan, han er. Og jeg tror, at når jeg læser det her, at Jesus var det centrale, at Gud han arbejder hen i mål Jesus, at der skal ske noget i Jesus gennem hans død og opstandelse. Så alt, hvad der skete de mange år, inden Jesus kom, det er bare nogle tegn på, se her, sådan er jeg. Død og opstandelse. Prøv lige at se, død og opstandelse. Der er noget død, og jeg giver liv, som er umuligt for os mennesker. Et par andre eksempler, når vi læser det gamle testamente og ser nogle... på nogle af jer historier. For eksempel Abraham. Gud gav ham et løfte og sagde, du skal have en søn. Men da Abraham finder ud af, at hans kone er ufrugtbar og ikke kan få nogle børn, så bliver det faktisk beskrevet i Nye Testamentet ligesom død. Hendes krop var død. Kunne ikke få flere børn. Og hvad siger Paulus så i det Nye Testamentet og Hebræerbrevet? At Gud han skaber liv ud af døden, ikke? Isak bliver født alligevel. Det er sådan et billede på, hey, det umulige bliver muligt lige pludselig, fordi sådan er Gud. Han tager Gud døden og bringer opstandelsesliv. Et andet eksempel. Arons stav, den er ikke så kendt, men det kan være, at du har læst det i det gamle testamente. Der har været et oprør i Israel, og de brokker sig over, at det er Moses, eller undskyld, at det er Levis stamme, som er... bestemt af Gud, at de skal være præster, så brokker de sig over det, og så siger Gud, nu skal jeg lige vise jer, hvad jeg kan, og hvad jeg gør, og hvorfor jeg bekræfter, at det er Aaron og Levi, der skal være præster. Jeg vil gerne bede om, at hver stamme i Israel, alle 12 stammer, skal tage sådan en vandrestav, og lægge den ind i tabernaklet. Og så går der en nat, og der er et stav. Er det en stav eller et stav? En stav. En stav. En stav, den blomstrer. Det er Arons stav. Og der står, der vokser mandler i løbet af en nat. Det er fuldstændig vildt. Hvorfor Gud han tager en død stav og skaber liv ud af den? Og han siger, det er mit tegn på, at jeg har kaldt ham Aron. Død og liv. Opstandelseskraft kalder vi det i det nye testamente. Det var allerede dengang, var det det samme. Eller i de fleste af jer husker historien om Daniel i løvekuglen. Han blev smidt derinde, og det ender sådan, at folk de tror, jamen kongen troede, at næste morgen, at han skulle møde Daniel, så var han død. Fordi det er jo et billede på døden. Hvis du bliver smidt foran løverne, så kan du regne med, at næste dag, så er du der ikke mere. Måske bare en enkelt knogler, ikke? Men hvad skete der? Da han åbnede lån til løverne, så var han i live. Og han siger, den almægtige Gud har givet dig livet. Du ser det igen og igen gennem historierne, hvordan Gud han skaber liv ud af døden. Josef i Egypten. Endnu en historie, hvor vi ser, at Jakob tror, at Josef er død.
og lever som om Josef, hans søn, er død. Han bliver ædt af nogle rovdyr, og Jakob tror, at han er død. Og da han møder sin søn, som ikke er død, så siger han, du er opstået fra de døde, ikke? Du er der for mig igen. Du ser det der princip. Der er noget, der død, der væk, det er umuligt. Og Gud, han skaber liv. Du ser andre historier, hvor Abraham for eksempel skulle ofre sin søn. Og da han er på vej hen til Ofraham som offer, så spørger en af hans slaver, sig mig engang, har du ikke noget offerdyr? Så siger Abraham noget spændende. Han siger, Gud, han kommer nok til at forsøge os med et offer, og vi kommer tilbage, siger han. Vi kommer tilbage, selvom han vil ofre sin søn. Det vil sige, at Abraham troede på opstandelsen allerede der. Og Paulus bruger det som en illustration i det nye testamente. Han siger, at Abraham troede på, at når Gud tager Isak som offer, så vil han opvække ham fra de døde, fordi det er ham, han har lovet mig. Så folk troede på opstandelsen. Gamle testamente hele vejen igennem i Hebræer 13, Hebræer 11, hvis du har tid til at læse det. Der er sådan en hel opremsning af navne fra det gamle testamente, hvordan Gud gav dem nogle løfter, og så slutter hele kapitel 11 med at sige, de fik alle sammen ikke deres løfte opfyldt. Gud havde lovet dem noget, men de fik det ikke opfyldt. Hvorfor? Fordi de en dag efter opstandelsen skal opleve det, hvor Gud har lovet dem. De troede alle sammen, de døde alle sammen i tro. Ham der Josef for eksempel, han sagde til sine brødre, når I en dag kommer hjem fra det her land, Egypten, så tag min ben med. Fordi jeg ved, Gud han kommer til at give jer det land. Det er ret interessant, ikke? Han siger, tag min ben, mine knogler med. Det er ligesom at tage mine urne med. Vi ser det gennem det hele gamle testamente, hvordan folk havde tro på opstandelsen. Og Hebræerbrevet forfatteren siger til sidst, og alt det her er sket, at de ikke skulle opleve det her uden os, men at vi også kan være med. Så korset, opstandelsen, Jesu død, er det centrale budskab. Der er sket sådan en kæmpe forandring, og det var planlagt lige fra starten, inden vi overhovedet faldt. Paulus siger her i det sidste vers, jeg læste, at Adam og Eva blev skabt for Guds skyld, for Jesus skyld. Det vil sige, at de blev skabt, at Jesus senere kunne blive menneske. Jeg tror ikke, at det var omvendt. At Jesus så, okay, nu er de faldet. Den eneste vej at redde dem, det er så, at jeg bliver menneske. Okay, jeg må tage mig sammen, ikke? Det er jo ikke det samme. Så må jeg jo blive menneske. Jeg tror, at Jesus sagde, endelig kan jeg blive menneske. Endelig kan jeg blive menneske. Endelig kan jeg dernede og skabe noget nyt, en ny skabelse. Den anden skabelse. Noget nyt. Og du og jeg får lov til at være en del af det. Irenæus, den gamle kirkefader, han siger, at Jesus bliver menneske som os, så at vi kan blive menneske som ham. Det er lige pludselig en kombination af den første skabelse, den første Adam og den anden Adam, som Paulus siger det i det nye testamente. Så tiden fra Adam, den første Adam, til Jesus, var faktisk en forberedelse på det, hvad Gud havde i tanker hele vejen igennem. Nemlig at skabe sig nogle mennesker, som er naturlige mennesker, skabt efter Adams billede, og så samtidig fyldt med Guds ånd, som har fået det evige liv, som Jesus giver. En helt ny slags menneske. Menneske 2.0, kan man sige det, ikke? En anden version. Lad mig lige læse det, hvis du måske kommer lidt i tvivl, kan det godt passe. Gud, som har skabt hele verden med et bestemt mål for øje. Her har du den en gang til. Gud er meget målrettet. Havde besluttet, at Jesus skulle nå fuldendelsen gennem lidelser. Da han led på korset, åbnede han døren til vores frelse og skabte muligheden for, at mange mennesker kan opleve den herlighed, det er at blive Guds børn. Gud har drømt, inden han overhovedet skabt os, om en kæmpe familie. Ikke bare nogle skabninger, men en familie. Du, alle mennesker er skabt i Guds billede, men ikke er alle en del af Guds familie. Det bliver du først, når du siger ja til Jesus. Så bliver du en del af hans familie.
Men han har drømt om den familie, og han har sagt, Jesus, jeg vil gerne have en familie. Er du klar til at blive menneske? Ja, det var han. Lad os læse det her vers. Skriften siger jo, at den første mand, Adam, blev et levende væsen og gav det fysiske liv videre. Men den sidste Adam, Kristus, giver åndeligt liv. Det fysiske liv kommer først, derefter det åndelige. Adam blev skabt i jordens mod, men Kristus kom ovenfra fra himlen. Og her har du lige pludselig, at himmel og jord bliver forbundet, eller knyttet sammen, eller jamen, i Jesus, ikke? Han er Guds søn, og han er helt menneske. Og siden da er du det samme. Helt menneske, og du må gerne være helt menneske, men Guds ånd bor i dig. Du har fået et nyt liv. Du er blevet en del af Guds familie. Og ikke kun sådan, at Gud han vil have en stor familie. Jesus skal også have en brud. Der er snak om, at han er brudgom, og vi som kirke, eller som hans folk, er hans brudgom. Er brud. De to hører sammen. Det skete der på korset. At Jesus skabte grundlag for det. Og så siger vi også, at Helligånden vil gerne have en tempel, når vi snakker om treenigheden. Ikke? Så du har os som Helligåndens tempel, som bor i os. Og kongen Jesus har et folk. Alt det skete ved korset. Det var hans idé lige fra starten. Der er en, der hedder Lisa Harper. Hun har skrevet sådan her. When each person enters a love relationship with God, a new act of creation is taking place. God is recreating the world one person at a time. Det vil sige, hver eneste gang en person kommer i et kærlighedsforhold til Jesus, så er det faktisk en nyskabelse, hvor Gud starter med at genskabe verden en person ad gangen. Kan I lov i det gamle testamente? Kan I huske det? Han har sagt, at jeg vil skabe en ny himmel og en ny jord. Ved I, hvornår det startede? Der er nogen, der tror, det ligger meget i fremtiden. Det startede Jesus opstod fra de døde. Det er der, han skabte grundlaget for det. At du og jeg har fået det evige liv allerede i os. Og du er ikke kun længere et almindeligt menneske, men Gud er kommet ind i dig. Lad os lige læse det et mere. Så der er nu ingen fordømmelse for dem, der tilhører Jesus Kristus. For gennem Kristus er jeg blevet sat fri ved åndskraft, som bringer liv. Og jeg lever ikke længere under syndens lov, som bringer død. Og så vers 11. Da Guds ånd bor i jer, vil han som oprejste Jesus fra de døde, og så oprejse jeres døde lemmer til sin tid, og give jer det evige liv. Altså, kære venner, da synden ikke længere har magt over jer, skal I heller ikke leve et syndigt liv. Der skete noget voldsomt med den opstandelse. Der skete noget vildt, og det var planen lige fra starten. Det er det Gud, han lever under for. Det er det, han havde i øjne, foran øjnene og i hjertet og i tankerne. Der kommer en dag, jeg skaber noget, hvor Jesus, min egen søn, skaber et folk, som tilhører mig og har en kærlighedsrelation med mig. Hvor det ikke kun længere er en skabelse, men hvor der kommer noget guddommeligt liv i den skabelse. Vi lever faktisk i to verdener. Siden den dag skete der så meget, at Guds idé om, at vi er kongelige præster, den går i opfyldelse der. At vi er et helt nyt folk, som er tilgivet. Vi lever ikke længere i den gamle verden, vi lever i en ny verden. Eller lad os sige, vi lever i en parallel verden. Og nu skal du og jeg lære at leve det nye liv, som Gud har givet os. Vi har lige læst, at åndens lov har fri os fra syndens lov. Der er mange kristne, der tror, at så snart de bliver kristne, så kan de ikke synde mere. Det er en kæmpe fejl. Fordi det er meget frustrerende. Fordi du synder en gang imellem, ikke? Syndens lov kan bare ikke herske over dig længere. Der er en ny lov, eller en ny kraft, som giver dig evnen til at overvinde. Men det betyder ikke, at den lov ikke eksisterer længere. Det er parallel. Lad mig give dig et eksempel. I har sikkert alle sammen fulgt med, da det der kæmpe Mærsk containerskib ramte ind i broen. Ikke? Er der nogen, der ikke har så hørt det? Der er et kæmpe skib i Baltimore, som ramte broen. Det er forfærdeligt. Jeg så de billeder, hvor dem, der kørte ind i døden, det er virkelig
forfærdeligt. Men når du ser sådan et kæmpe containerskib, har du nogensinde tænkt over, hvordan sådan et kæmpe skib kan holde sig oven på vandet? Det er jo tons. Jeg ved ikke, hvor mange tons det er. Det er jo vanvittigt tungt. Men det kan alligevel svømme oven på vandet. Hvis du tager et stykke metal og dropper det i vandet, hvad sker der? Det går ned, ikke? Det synker. Så der findes en fysisk lov, der siger, at hvis du tager et stykke metal og smider det ind i vandet, så går det ned, og så synker det, fordi det er tungere end vand. Men der findes også en anden fysisk lov, som hvis du opfylder det, så synker metal ikke. Og begge love eksisterer ved siden af hinanden, og du, hvis du udnytter den ene lov, så bliver den anden sat ud af kraft. Gør det måske lidt mere personligt. Da du lærte at svømme. Kan du huske det? Kan du huske, da du lærte at svømme? Var der nogen, der var som mig og var bange for at smide sig ud på vandet? Det er den der, nej, jeg synker, jeg går ned, ikke? Hvis du ikke gør noget som helst, så går du bare ned. Prøv at være i vandet, som er 3 meter dybt, ikke? Og du hopper i, så går du bare ned, hvis du ikke laver noget. Fordi det er en helt normal fysisk lov. Din krop går bare ned. Men mindre du så oppustet, at der er så meget luft i det, at du kommer op, ikke? Men, nej. Men, i det øjeblik, hvor du rører dig og svømmer, så kan du faktisk være oven på vandet. Og der har du lige pludselig en anden lov, som sætter den fysiske lov ud af kraft. Så kan du lige pludselig være på vandet. Det er, Paulus siger her, der er 2 lover. Siden Jesu død og opstandelse og Guds ånd bor i dig, så har du fået en kraft, som kan sætte den anden lov ud af kraft. Og din og min opgave er at lære at leve i den lov hver eneste dag. Og lære i det. Og hvis du synker en gang med ham, så skal du bare op igen. Fordi Gud siger, der er ingen fordømmelse for dig mere. Det er slut. Synd kan ikke herske over dig længere. Du er ikke længere en slave synd, fordi Jesu død opstandelse har bragt dig et nyt liv. Det er afsluttet. Noget gammelt er afsluttet, og du kommer ind i noget nyt. Så lev i det nye liv, og lad være med at fordømme dig selv, når du synker en gang imellem. Så skal du bare op igen. Fordi det øjeblik, hvor du synker, så udnytter du ikke den nye kraft, du har fået. Og Gud fordømmer dig ikke for det. Han er faktisk interesseret i, at du lærer at svømme. Lev det nye liv, Gud har givet dig. Så vi kan sige, at Jesu død og opstandelse er startskuddet til noget helt nyt. Korsfæstelsen er ikke en slags happy ending. Det er startskuddet til en ny skabelse. At han skaber et menneske ny ad gangen. Og du og jeg kan være del af det og leve i åndens kraft hver eneste dag. Det handler om, at vi lærer at leve i det nye lov. Se, at opstandelsen og død er en del af vores liv. Der er nogle ting, der skal dø i dit liv. Hvis jeg lige skulle spole tilbage til det her AI-billede. De der gamle ting, larven, den skal bare falde af. Den skal bare dø. Det har ingen funktion længere. Lev det nye liv, Gud har givet dig. Hans Jørgen, han var med på vores kursus. Vi var sammen, at han var med på teamet, som underviste tal om tronen. Og så en aften, så var han på, og han brugte et super godt eksempel. Han sagde, kirken er som et træningscenter. Du går ikke ind i sådan et træningscenter, sådan en gym, fordi du ser så godt ud. Du går faktisk ind på det træningscenter, fordi du skal træne. Du skal træne nogle ting væk her, og måske få nogle mere muskler. Og man sidder ikke og kigger på hinanden hele tiden. Okay, jeg ser ikke så godt ud som de andre, og nej, jeg kommer ikke her længere. Jeg ved ikke, om det kan være, der er nogen, der tænker sådan. Men det er ikke formålet for et træningscenter. Formålet for et træningscenter, det er, at vi er alle sammen med her, og vi vil gerne træne, og vi vil gerne få nogle mere muskler, og vi vil gerne have det fedt væk. Er det ikke rigtigt? Han siger, at kirken er sådan et sted, hvor vi skal lære at leve det nye liv, som Gud har givet os. Du er korsfæstet med Jesus. Den der larve, den er sådan set forsvundet. Og du har fået det nye liv. Lær at leve det. Og vi behøver ikke anklage hinanden, når det ikke lykkes en dag. Men hvor vi siger, kom nu op igen. Op på hesten igen. Lær det her. Bliv forvandlet mere og mere i det billede, som Jesus har tænkt sig. Nemlig, at inden han overhovedet skabte os,
inden han skabte verden, har han sagt, I skal være sådan et folk, der afspejler mig. Der lever i den her virkelige verden, men samtidig har fået noget åndeligt liv. Himmel og jord kommer sammen i dig. Det er der, himmel og jord mødes. Tænk, hvad du har fået som en gave. Vi lever i en uperfekt og falden verden, indtil Jesus kommer igen. Så har han lovet os et helt nyt legeme. Jeg tror af hele mit hjerte på den legemlige opstandelse. Det gør jeg. Jeg glæder mig til min nye krop. Jeg ved ikke, hvordan den ser ud, men kommer nok til lige lidt mig, ikke? Med flot hår og det hele. Jeg ved det ikke. Det bliver sjovt at se, ikke? Men det er det, Bibelen lover os. Og når du kigger i det nye testamente, hvor meget der står om opstandelse, at du og jeg en dag skal opstå fra de døde, det er fuldstændig vildt, hvor meget det bliver skrevet om. Det er et centralt emne. Og det kan jeg godt forstå, fordi det er så overnaturligt. Der er ingen af os, der kan gøre det. Og det er virkelig et trospørgsmål, fordi der er ingen af os, der kan bevise rent fysisk, at Jesus er opstået fra de døde. Du kan ikke, jeg kan ikke. Jeg forstår det godt, at Svend Brinkmann ikke kan forstå det. Fordi hvis du prøver at forstå det med din forstand, det er der langt ud. Der er ingen af os, der har set et menneske opstå fra de døde og få et nyt legeme. Det er kun Jesus, der har gjort det, og der er nogle enkelte, der har set det. Og vi stoler på dem, at de siger sandheden, men det er virkelig et tillidsspørgsmål. Men vi kan have den tillid til Gud. Og det er derfor, det er så guddommeligt. Jeg elsker det, at Jesus er i centrum, og det er ikke os, der er i centrum. Man skal lige vende sig lidt til det, ikke? At det ikke er mig, der er i centrum, men at Jesus er i centrum. Men det gør også, at jeg kan sænke mine skuldre lidt, for det er ikke mig, der bærer hele verdens byrder. Det er ikke mig, der skal bekymre mig så meget om det ene og det andet. Det er Jesus, der er Herre. Og han siger, at alt er skabt for hans skyld. Og alle de ting i øjeblik, der går galt i verden, det skal han nok få styr på en dag. I mellemtiden skal vi lære at leve det nye liv. Du skal leve der, hvor Gud har sat dig. Amen. Glædelig påske.